Okay, folken, sæt jer ned og slap af alt det, der tænkes der. I dag skal vi gå lidt tilbage til roden, fordi vi skal nemlig genbesøge syvtabellen. Og ja, det er faktisk det eneste, vi skal i dag. Så, hvis I bare begynder at skrive syvtabellen ned på et stykke papir, så kan I så give det til mig, når timen så er slut. Og hvis jeg ikke får det stykke papir, så fejler I eksamen og bliver smidt ud af skolen. Oh. Så, gå ud til tabelskrivning. Okay, godt. Syvtabellen, det er, den kan jeg godt finde ud af. 7, 14, 21, 28, 36, eller var det 35? Damn, det blev svært lige pludselig. Hvorfor sidder jeg overhovedet her? Jeg vil meget hellere bare sidde derhjemme og dovne virkelig. Kunne man ikke ligesom holde sygedag, så holde dovnedag måske? Ligesom den der bonusang. Today I don't feel like doing anything. Åh gud, hvorfor kan jeg teksten til den sang? I just wanna lay in my bed. Lærer, jeg kan virkelig ikke koncentrere mig. Jens han tænker alt for højt. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. Cause today I swear, jeg har stadig ikke fået skrevet syvtabellen. Åh gud. Okay folkens, det var vist tid nok til at få reddet jeres eksamener. Lad os få en til at læse højt, og så kan I andre sidde og krydse fingre for, at I bliver smidt for døren. Jens, hvad så er det? Du har danset gulvet. To sekunder. Damn! Jens, vi venter. 7, 14, 21, 28, 36. Hvad? Today I don't feel like doing anything. Jeg elsker den sang! I just wanna lay in my bed. Ja, lige præcis. Folkens, tag vel af det her. Jeg vil langt hellere se en elev, som der ligesom er laid back end en eller anden matematiknørd. Jens, pak din seng og kom aldrig tilbage igen, for du har bestået. Cool. Today I don't feel like doing anything. Jeg er en lort til at fløjte, så... Ja, du skal aldrig være god til det. Du har fuldstændig ødelagt mit hår. Ej, hvor fantastisk. Man kan da sige, at det der måde at starte smooth ud med en gummimaske, og ikke at kunne sige smooth, det er da virkelig et handicap, jeg opdagede. Hvad så der forum? Hvordan går det? Fløjte, fløjte, Bruno Mars. Kender I det, når man ligesom glemmer en hel masse vigtige ting, men man husker til gengæld også en hel masse uvigtige ting? Det er en af de små måder, som vores hjerner hele tiden bliver ved med at fuck med os på en måde. Nej, bedstemor, jeg ved ikke, hvor dine piller er. Men jeg kan hele teksten til Lille Peter Edderkop, hvis det hjælper. Vores hukommelse har det nogle gange med ligesom at spille, som den har lyst, og ikke sådan efter, hvordan vi har lyst til, at den skal spille, hvis den sætning giver mening. Som for eksempel i mit tilfælde i matematik. Det er virkelig det fag, hvor min hukommelse bare har lukket fuldstændig ned. Altså, jeg kan stadig ikke huske syvtabellen, men jeg kan godt huske sådan de fleste af navne på mange af de første Pokémon'er. Okay Jens, hvis vi så tager syvtabellen, og så ligesom går fire tal frem ind i syvtabellen, hvilket tal er vi så endt med? Jigglypuff? Hjerne, hvordan hjælper det mig i matematik? Men siden man nu kan gå hen og så glemme noget så vigtigt som matematik, så tænker jeg så lidt, hvilke andre vigtige ting kan man så gå hen og glemme? Selvfølgelig at glemme at køre på cykel vil måske være lidt upraktisk, men det vil stadig se lidt sjovt ud. For os andre i hvert fald. Men hvad nu med sådan noget som for eksempel førstehjælp? Du har taget tusindvis af timer, lært alle forskellige måder, som du kan genopleve en person på. Du er simpelthen så parat til bare at smide en rød kappe med et hvidt kryds på ryggen, og så kalde dig selv for førstehjælpsmand. Som nok vil være den mest nørdede superhelt, der findes. Men når dagen så rent faktisk kommer, hvor en eller anden har hjertestop eller ondt i anklen eller sådan noget, hvad gør din hjerne så? Åh oh nej, en eller anden hjælp os, han har fået et albuestop. Jens, du har taget klasser i førstehjælp, ikke også? Jo. Hjælp ham! Jigglypuff, jeg vælger dig! Virker det? Lad os bare sige, at min fremtid som læge ikke er særlig lys.
Naturligvis, alle de her scenarier, som jeg lige har kommet med her, skyldes egentlig kun fordi, at du ikke selv kan bestemme, hvad du husker. Men hvad nu, hvis man godt kunne bestemme, hvad man huskede? Hvis ens hjerne ligesom var en slags hukommelsesarkiv, så ville det være meget nemmere at huske alle de ting, som man normalt er ligeglad med. Hvad skal jeg have med hjem, når jeg handler? Hvem er det nu lige, der er statsminister nu? Hvornår det er min mors fødselsdag? Men så awesome som den superkraft nu kunne være, så tror jeg også sådan i længden, at dine venner måske vil begynde at misbruge den kraft lidt. Sådan ligesom at, nu når du alligevel har så meget plads til at huske alle dine ting, har du så ikke også lige lidt ekstra plads til at huske nogle af vores ting? Jens, min mor, hun er fødselsdag meget snart, og jeg skal forberede den mest fantastiske fødselsdag, jeg nogensinde kan finde på. Jeg tænker både orangutanger, kameler, 7-årige piger, som alle sammen klædt ud som Britney Spears. Jeg ved ikke, om det er pædofil eller ej, men det kunne være ret så fedt til den der fest her. Okay. Og så tænker jeg, at Bruno Mars, han skal komme ind, og så synge den der The Lazy Song, den der fløjtesang og så videre, bagfra. Jeg tænker, det er noget af det mest fantastiske stunt nogensinde. Hvad siger du? Hvornår har din mor fødselsdag? Om 7 måneder. Så hvis du bare kunne huske det indtil da, så ville det betyde alverden for mig. Jo, sikkert. Det skal jeg nok gøre. Okay, jeg kommer med 7 andre lister senere. Ja, folk ville nok misbruge det i sidste ende, som om du var en eller anden omvandrende båndoptager. Naturligvis, så kommer det jo alt sammen ned til interesse. Hvis det er noget, som du ikke rigtig interesserer dig for, eller er fuldstændig ligeglad med, jamen så naturligvis, så kan du ikke rigtig få det ind i hjernen og lade det blive der. Men så hvis det er noget, som du rent faktisk interesserer dig for, jamen så ligger det et skummelt sted ind i din hjerne indtil den dag, hvor du nok glemmer det igen. Men nu tror jeg måske også, at jeg har husket nok for i dag, hvis den sætning kan siges. Så nu vil jeg gerne prøve at spørge publikum. Hvilken ubrugelige ting kan du huske af en eller anden grund? Alt fra Easter Eggs i PlayStation 2-spil, eller navnene på My Little Pony-karaktererne, Rainbow Dash og Pinky Pixel Pie. Men det var i hvert fald alt, hvad jeg havde for jer mennesker for denne gang. Tusind tak, fordi I så med. Hvis I kunne lide denne video, så husk at efterlade et like, sætte virkelig stor pris på det. Og så må I alle sammen bare have en fortsat awesome dag. Credits! Wow.